Nej, velkommen til denne video. I dag har vi vist på med endelig. Ej, vi har jo lavet en, har vi ikke? Men i dag skal vi test Prime. Vi har Tropical Punch. Vi har Blue Raspberry. Vi har Lemon Lime. Det er dem, vi skal teste. Du skal også. Jeg skal også. Jeg tager kameraet. Skal vi starte med Tropical Punch? Jeg kan ikke finde ud af at udtale det. Så vi tager Tropical Punch. Tropical Punch. Ja. Okay. Jamen, så hælder du bare op. Jeg skal lige... Okay, og det er rødt, ellers er det bare gennemsigtigt, der ser rødt ud. Det er rødt. Ned i. Orangeagtigt. Ja, det er fint. Den tager ikke noget. Jeg tror, det er nogen, der er okay. Hov, jeg glemte noget. Nu stiller den. Tag det her glas. Nu! Hun ser så. Hvorfor kan der grine, Victor? Det er ansigt. Det smager lort. Det smager helvedes til. Det smager helvedes til. Det smager godt. Vil du have mit? Nej, tak. Ja, okay. Det er ikke sådan noget her, jeg bare lige kan tage på den. Nej, det kan ikke bundt. Vi sender bare lige over til siden, så kan vi altid drikke det. Det er med. Jeg stiller med en herovre. Men vi skal jo smage de andre, der spiller tid på. Nå ja, vi skal jo drikke det færdigt. Nej, okay. Det er bare bundet nu. Okay. Ej, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg skal kaste op. Ej, det var det sidste øg. Ej, gør det. Ej, skal du sige. Ej. Nu kan man kaste op. Okay, var det en advarsel? Man skal ikke gøre det her derhjemme. Ja. Jeg siger bare, du må gerne have det ud i toilettet. Jeg siger bare, man skal ikke gøre det her derhjemme. Vil du have, Vik? Skal du ikke have en lille slurk? Nej. Bare en lille en. Åh, det er ikke værd. Jeg skal nok sige det. Jeg advarer jer. Man skal ikke gøre det her derhjemme. Man skal i hvert fald ikke bunde. Man skal ikke bunde en hel af den her. Skal vi ikke bruge den så meget, som jeg gjorde? Der er så meget overhovedet tilbage. Der er næsten intet tilbage. Jeg tror, jeg er på meget til os. Du må altså gerne hælde ud i toilettet, hvis du vil. Nej! Toilet! Imens hælder jeg den anden op. Det gør jeg fandme ikke. Okay, Blue Raspberry, den er virkelig god. Jeg tror ikke, vi skal have så meget. Hvad er det? Jeg tror, jeg hælder lidt af det ud. I toilettet? Det koster næsten. Det er bare spild, hvis du hælder det ud, Vik. Nej, det koster næsten intet. Det koster nok 6 kroner. Men Vik, hvis du godt kan lide det, hvorfor drikker du til mig? Skal jeg hælde lidt op til mig? Jeg tror bare, det er for meget, jeg får. Jeg tror ikke, du skal ikke tage for meget. Du siger bare stop. Stop. Det er det ikke så meget på lige at holde. Det er altså mere midt. Jeg har lagt kameraet ned. Okay. Undskyld. Skal vi lige smage, Vik? Altså, Vi kan altid tage lidt mere, hvis det er. Det dufter også virkelig godt. Og den her er god, den her er god. Den er pissegod. Det smager af blåbær. Blue Raspberry, det er blåbær. Det smager af blåbær. Altså, det er jo det, du skal smage. Jeg synes, eftersmagen er lidt... Jeg tror lige, vi skal vente lidt. Jeg synes, eftersmagen måske er lidt sådan... Jeg tror lige, vi skal vente lidt. Jeg har fået lidt for meget. Må jeg tage din kat op, Vik? Ikke en kat. Vik, må jeg tage den op? Men det er de, der vi har. Det smager lige. Der står Prime over det hele. Det er dit prime-værelse. Prime, Vi skal næsten... Vik, når du redigerer den, skal du næsten putte den der sang på.
Vi er Prime Boys. Vi er Prime. Tryk bare det her, det er fint. Og det gider jeg ikke mere. Ja. Husk at like og subscribe. Og hvis I drikker, vi drikker nok, det smager nok den anden, men altså, det skal I ikke se, for så tror jeg, vi kan stoppe. Næste gang, skriv i kommentaren, hvad I vil have, vi skal drikke næste gang. Ja, det må bare ikke være blindet hundelort, tak. Nej, det skal helst være en drik. Ja, helst være en Skriv i kommentaren, hvad vi skal lave næste gang. Vi ses!